Hej og velkommen til Universe. Mit navn det er Malene. Er du trofæjæger, så har du gættet, at du skal runde hele pakken for at finde koderne. Alle koder de er rigtig godt skjult. Nogle de er der hele tiden. Andre der skal du være der på det rigtige tidspunkt for at finde koden. Held og lykke.